terrarie. Ja. Jeg skal sige, at jeg ikke er så god til det, men jeg vil gerne lige prøve. Det er langt siden at spille her, så... Det er sgu lige. Det er lidt højt. 50. 50. 50. Næste plads. Sådan der. Bang. Bang. Nå. Lad os lige vælge et træ. Jeg synes ikke, at jeg står sådan og slår den anden vej, men... Nå. Undskyld. Fuck. Jeg skal bruge de her. Få det der. Splæk sten. Iron. Nice. Men ja, jeg har lige fået min gamle steamboard tilbage, så det er det meget dejligt. Få lidt mere træ. Acorn. Og de der saplingsting. Hvis den går ind i mig. Gå væk. Tak. Tak. Dø. Stik. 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 Blue slime. Nå. Rope. Og ham har jeg spillet på her. Nej, jeg tror ikke, jeg har spillet på ham. Men det har jeg så. Nej, jeg kan ikke blive dårligt der. Nej. Dø. Au. Dang. Dang. Nå. Jeg har der nogle ting her. Det er stadig ikke så meget. Hvad det er for en sommerfugl? Gå væk. Bare kan jeg gå væk. Butterfly. Men ja, det her spil, det kan I købe på Steam. Ligesom mig. Åh, for helvede. Åh, for helvede. Ah, nej. De skider godt nok meget i der, mand. For helvede. I need cover. Hvis den hopper vi under, ikke? Den hvad skal vi have? Yeah. Okay. Nå. Lad os lige få sådan der. Iron. Dirt. Hvad? Væk med dig, væk med dig. Han skal også lille mine. Eller lille, jeg ved ikke hvor stor den bliver. Men ja, der er også nogle små gameplays på cirka et kvarter. Hvor spiller det her spil, som jeg er lidt dårlig til i. Så spiller jeg. Det er også en rope. 7. Den går nok.
Det er ikke fair. Den er ikke sej. Åh nej. Dø. Man kan godt, men jeg kan ikke. Så sej den heller ikke. Ja, jeg fik noget ud af det lol. Au. Gider ikke at have jer. Du er sådan en lille bok. For helvede. Lad mig hoppe. Sådan der. 9. Okay, kom. Du kommer ikke. For helvede. Hvor investerer livene? Det her kan jeg heller ikke sætte, fordi at der er sådan en. Nej. Fordi sådan der. Væk. Græs, det. Jeg hader jeg. 9. Sådan der. Jeg kan godt lige fjerne. Det er sådan her. Gå i stykker, ikke? Nej. Kan man så gå op, og så. Okay. Det var rigtigt. Eller rigtigt. Det var fint. Seriøst. Ja. Okay, kom ned med min lille fugle med mig. Sådan der. Okay, lad os lige sætte en kiste der. Jeg kan ikke lave dør. Og det har jeg ikke nok til. Og til en workbench. Hvor er den til videre? Synes jeg. Au. Bare ikke med de der slimes, de er godt nok irriterende. Dem er jeg godt nok træt af. Og den kan jeg ikke sætte, fordi at. Hallo. Hallo. Kan jeg sætte nu? Nå. Mushroom. Så kører vi. Hvordan er der sådan nogle væg der? Dødt roligt. Måske lidt underligt at lave det, men. Flere. Jeg kan godt nemme. Hvor det hyggeligt herinde, mand. En lille hule. Nej. Bare lidt lys. Så bliver det ikke så hyggeligt. Sådan der. Seriøst. Det vil jeg gerne have. Giv mig dit gæld. Eller er det ikke gæld? Det tror jeg. Dø. Skal ikke gå. Nej, ikke ind i mit hus. Du kan godt ikke ind i mit hus. Dit hus er pænere end dig. Jeg skal lige op og lukke den. Jeg kan godt have lidt at bruge. Den skader mig ikke så meget. Okay. Det hedder det ikke gæld. Jo. Armor. Materialer. Vi skal have sådan så jeg ved ikke om vi kan lave noget armor her. Her. Uden hammer. Så bruger vi i stedet for her sådan der. Hammeren den. Okay. Ja. Nej, kom nu. Nej, nej. Hvis jeg dør nu, ikke? Det gør jeg ikke. Jeg dør ikke. Jeg dør ikke. Au. Jeg skal have noget armor eller noget, fordi jeg dør så hurtigt.
Så det går lidt nedad. Og sådan der. Så skal vi lige lave de der platforme der. Platforme, wooden fence. Platform med et bord. Hvor fuck er de henne? Platform. Nå. Det der rope faktisk der er. Nå. Jo, jeg tror faktisk, jeg laver på det rope. Meget sejr. Så jeg ikke komme så langt ned, men... Okay, men det ser godt her. Vi gør det i den her side. Nej, vel. Skal noget mere af det rope, hvordan får man det? Kunne man hvis du tog det igen. Så du kunne lave sådan en ting. Jeg har ikke nok til det. Seriøst. Hvor skal vi lige bruge det? Nej, okay. Mere. Så skal jeg lige klikke dem op. Kan man ikke tage den der, og så... Jo. Det kan godt lade den. Det går langsomt. Der. Hvad gør de? Og vi kan kaste den. Kan man godt lave den om igen måske? Lort. Nå. 7 kast. Okay. Lidt underligt. Det giver for det der igen. Giver zombie, ikke? Dem kan jeg ikke lide. Klar. Der er mange. Nej. Hvis jeg dør, ikke? Nej. Ud. Hvad fuck er det der? For en... Ej. Nej. Hvad? Ej. Sådan 1000 tilbage. Ja. Taber. Kan jeg få den? Sådan der. Jeg kan have den der stjerne der. Jeg kan gøre den er sej. Jeg kan gerne tage et kast med eller noget. Sådan en kastet stjerne. Jeg har set, jeg der ikke var... Det er ikke fair. Men den her... Ja. Og så lukker vi. Nu gider jeg ikke til noget. Skal vi penge ind i kisten? Kan jeg ikke? Jo. Her er det i kisten. Ja. Den vil jeg gerne lige på. Det er bruge. Granater. Kasteknive. Det lyder hyggeligt. Alle de her... Yeah! Over. Det er så seje. De skader mig alt. De skader meget, mand. Yeah! Liv. 20. Duk. Duk, det er 20 ekstra liv. Nej. For helvede. Man kan stå med dem. Rocky ponytail. Oh fuck. Godt. Nej.
Hvor er den dårlig, nej. Nå. Ja. Jeg tror, det var alt for første episode af vores lille Terraria. Men først lige så vende, hvad stjerne gør. Det er sådan super... Nej. Jeg bare... Fra YouTube. Ej, okay. Jeg kunne ikke se noget. Det er syverne. Nej! Jeg kan godt se lidt. Jeg kan ikke se det skid. Se med stjerne. Det er en stjerne. For helvede. Lige skæmt lidt. Det stjerne vil jeg gerne have. Nå, men det var fra første episode af Let's Play Terraria. Eller noget, jeg ved ikke gøre sådan, men den vil jeg gerne have. Men ja, jeg håber vi ses i næste episode. Sådan der. Ja, vi ses i næste episode af Let's Play Terraria. Vi ses.